Hvad siger I, venner? Skal vi lige tage den en gang til? Ej, stop nu, Bjørn. Altså, prøv at vi arbejde. Folk har da ventet i årevis på vores comeback. Prøv at de vil elske os. Der har gået så lang tid. Tror I stadigvæk, vi kan fange de unge? Ej, prøv at alle elsker ABBA. Ja, men næste gang vi synger Mamma Mia, der skal du altså lige holde tonen. Altså. Mamma Mia? Ja. Hvornår fanden lærer du, at det nummer hedder Mamma Mia? Det hedder Mamma Pia Mia. Ikke? Godt, så tager vi den en gang til. 1, 2, 3, 4. Det lyder rigtig godt. Det lyder altså rigtig godt. Det lyder som dejlig svensk pølseret, der står og simmer. Alligevel er det som om, der mangler et eller andet. Ej, jeg tror faktisk, du har ret. Der mangler et eller andet ungt og noget smart. Just præcis. Prøv at, altså jeg har fået en idé. Jeg synes, vi mangler et femte medlem af bandet. Nej, et femte medlem? Ej, det ved jeg sgu ikke. Lad nu være. Du har ikke set, hvem jeg har fundet. Bare kom. Det er MC Småland. Hey, det er Rockstar. Okay, men altså det er ikke, det er altså ikke. Det er altså ikke lige det der, jeg forestiller mig med et femte medlem af ABBA. Det er kun fordi, du ikke har hørt, hvad han kan. Hvad kan du? Rapper. Okay, jamen så lad os tage den fra toppen af, og den der Mamma Pia, ikke? Og MC Småland. Du falder bare ind, ikke? Ja. Okay, 1, 2, 3, 4. Yeah. Mama. Fy for Barsebæk, var det godt. Altså. Men for satan, det er godt, det der. Hallo? Jeg får en idé. Okay, nu taler jeg bare rent ud af posen. Agneta, du er ude af ABBA. Nej. Oh. Hold nu kæft. Nu rent ud af posen, så er vi to fyre. En pige og en virkelig dårlig rapper. Kan I se, hvor vi er på vej hen? Det er Aqua, det her! Der ligger 100 millioner, mand! Ej, den tager vi altså lige igen. Er klar? 1, 2, 3, 4. Mama. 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 Det var alt for i aften!